Landmand søger kærlighed er et rigtig udmærket program, og noget så sjældent som et datingprogram, hvor der rent faktisk er nogen, der finder kærligheden. Og så er der nogle ret hyggelige typer der med. Vi kan lige se ham her for eksempel. Det jeg savner ved at have en kæreste, det er nærvær og kærlighed. Hverdagstingene, man kan snakke om, når man kommer hjem. Nå, hvad har du lavet i dag, eller hvad? Så du laver morgen. Hvad har du lavet i dag? Jeg har været landmand. Okay, hvad skal du lave morgen? Jeg skal være landmand. Ja. Hvad så med i går? Vi taler ikke om min fortid. Lad os se et klip mere med ham. Det viser sig, at de klassiske kønsroller lever i bedste velgående, når man kommer ud på den jyske hede. Ja, det var en dejlig ting at se pigerne i arbejde der, og prøve på at få dem med hjem på min hjemmebane og se, hvordan de kaster sig ud i det. Altså, jeg ville sgu nok være lidt mere skræmt, hvis jeg skulle gifte 30 unge blæ, eller hvad fanden de nu går og laver. Jeg ved ikke, hvad fanden sådan nogen går og laver i dag, eller hvad de skal lave i morgen, men jeg kunne godt tænke mig en. Puha, lorteblæer, godt det ikke er mig. Nå, gyldetid. Jeg kan godt se ham skifte flæ. Hvad laver du der?